Så er jeg fem minutter igennem allerede, så jeg kunne nå til starten af 6. Så vi er snart på. Tak og gange. Hvad var det for Rådgjern? Hvad er det, som går fra Arne og Karsten? Hold da. Starten af 7. Endelå. Udgang Skaja skal holde sig klar på banen. Peace.